De to ekspedienter håber, at røveriet snart bliver opklaret. De vil aldrig glemme følelsen af at have peberspray i øjnene. Jeg holdt mig bare for øjnene, fordi jeg vidste ikke, hvad det var først. Og så gjorde det bare mega ondt. Det var meget uhyggeligt, for jeg vidste ikke, om de ville komme hen og tage fat i mig igen eller sådan noget. Og det er ikke kun i Svenstrup, at røvere har brugt peberspray. Vi har lavet en optælling, og det viser sig, at kriminelle har brugt peberspray i røverier mindst 37 gange det seneste år. Og som man kan se her, så er det altså fordelt nogenlunde over hele landet. De to af de seneste, de fandt sted i blandt andet Pindstrup og i Hornslet. Og det var altså den 8. januar, der skete det i Rema 1000 i Hornslet, og den 12. januar, der gik det ud over de ansatte i Dagligbrugsen i Pindstrup. Og her der er det overvågningsbilleder fra Dagligbrugsen, hvor røveren han beordrede de ansatte ned på gulvet, inden han gav dem peberspray. Han stjal både kontanter og penge fra kassen og fra et pengeskab, og stak desuden af med cigaretter. Og politiet mener, at det er samme gerningsmand, der begik røveriet mod Rema 1000 i Hornslet. Det er lidt svært at se, men det er altså billeder af gerningsmanden. Vi ser her stillbilleder, som er optaget ved røveriet. Og så kan jeg sige god aften og velkommen til dig, Mogens Brøndum. Du er politikommissær ved Østjyllands Politi, og man kan sige, at du er ansvarlig for den her sag, de her to sager, som vi altså omtaler her med Hornslet og Pindstrup. Det samme gerningsmand mener I, der kan være på spil. Alligevel er han ikke anholdt. Hvordan kan det være? Ja, vi har endnu ikke fået det afgørende spor af de sager her, således at vi kan tage ud og anholde gerningsmanden. Men vi efterforsker stadig ud fra de oplysninger og spor, vi har i sagen. Fordi som du selv siger, det er angiveligt samme gerningsmand, der har begået begge de her røverier. Det er samme påklædning, det er nøjagtigt samme fremgangsmåde. Hvordan vil du beskrive den her tendens, vi nu hører om, altså med 37 peberspray-sager inden for det seneste år? Der må vi nok sige, at altså anvendelse af peberspray er jo en særdeles ubehagelig oplevelse for de ansatte. Og ikke nok med, at de udsættes for selve røveriet, men de påføres jo også direkte vold i form af peberspray i hovedet. Så peberspray, det kan, man kan også sige, det kan strafmæssigt sammenlignes med slag og spark. Det er en meget voldsom oplevelse. Og Mogens Brøndum, vi vender tilbage til dig om et øjeblik. Lige om lidt, der vil vi undersøge, hvad der sker, når man får peberspray i øjnene. Og lige nu, der står tre modige testpersoner klar, som I kan se her. De står klar på en plads lige syd for grænsen, for i Tyskland er peberspray nemlig lovligt. Men allerførst skal vi lige have styr på, hvad er der egentlig i det her peberspray? Toke Bæk, du er professor i øjensygdom. Prøv lige at forklare, hvilken effekt har det, og hvad er det, der er i? Ja, det stof, der er i, det hedder capsaicin. Det er jo sådan et underligt ord, men det er i virkeligheden det samme, der er i chili. Så det kender vi jo alle sammen. Og når man får det i øjet, så påvirker det de smertenerver, som vi har på øjets overflade, og derfor giver det en meget kraftig smertereaktion og svine. Og det er heldigvis de færreste af os, nu er der tre, der har sagt ja til at prøve det her, men det er heldigvis de færreste af os, der prøver at få det i øjnene. Kan du prøve at sammenligne det med et eller andet, vi alle sammen kender? Ja, vi kender jo alle sammen den situation, at vi står i badet og får noget shampoo i øjnene, så får vi samme fornemmelse af noget, der gør meget, meget ondt og svir, og så er det først, når det er skyllet ud igen, at alt bliver godt igen, om man så må sige. Og shampoo, det er jo meget uskadeligt, kan man sige, men ja. Vi vil bare gerne være sikre på, altså vores testpersoner, og selvfølgelig også dem, der er offer og udsat for røverier, fordi kan de risikere at få varige skader af at få peberspray i øjnene? Altså selve pebersprayen, det der, der giver smerten, det er ikke vist at kunne give nogle varige skader på øjet. Der er måske noget med, at det opløsningsmiddel, man bruger, i sjældne tilfælde kan give en kortvarig skade på øjets overflade, men det er altså ikke noget, der giver varig ment. Tak skal du have. Og nu skal vi altså ned til Tyskland, og der skulle du stå klar med testpersonerne, Karina Bus. Ja, vi står lige syd for den dansk-tyske grænse ved Kruså. Den har vi lige herovre bag os. Og på denne her side af grænsen, der er det altså lovligt at bruge en peberspray som den, jeg har her. Med mig hernede ved grænsen, der har jeg tre hjemmeværnsfolk fra Åbenrå. Det er friske folk. De har alle tre sagt ja til at være med i vores forsøg, hvor de altså får peberspray i øjnene. Forsøget går i al sin enkelhed ud på at vise, hvad der sker med øjnene, når man får peberspray i øjnene. Og Dan Møller, fortæl mig lige, hvordan kan det være, du har sagt ja til det her? Jamen, min kommissionschef, han spurgte mig, så kan jeg kun sige ja. Hvad forventer du at få ud af det her forsøg, Gunnar Hansen? Jamen, jeg har jo hørt så meget om det her, og så fik jeg lejligheden til det her, så det prøver jeg. Annie Christensen, hvordan tror du kommer til at klare dig? Bedre end dem. Helt klart. Jamen, er I klar? Ja. Så får I peberspray. Okay.
Hvordan har du det lige nu, Dan? Ikke skide godt. Kan du prøve at beskrive, hvordan det føles? Jeg spiger alle det til. Gunnar, hvad er det for en smerte? Det er ubeskriveligt. Det er værd, det man ser sådan. Kan du se mig? Nej, jeg kan slet ikke. Jeg kan slet ikke få dem op. Annie, du ser sådan rimelig okay ud. Ja, det sagde jeg jo. Men det smager ikke ret godt, da. Nej. Dan, hjælper det, når du får vand i øjnene? Ja, det er svært ved at sige det. Jeg kan i hvert fald sige, at det er som om, der kommer lidt væk i hvert fald. Du er vant til at spise meget peber, eller meget chili selv. Hvordan har du det med det her? Det her, det er sgu en anden ting. Det er det. Det er det. Øjnene kan du ikke rigtig gøre noget med. Det kan du trods alt med munden. Gunnar, det er din fødselsdag. Er det her den rigtige måde at fejre fødselsdag på? Nej, det er det. Jamen, ja. Ja. Det virker meget bedøvende, som synes jeg. Min hud, så. Hold da op. Ja, så vidt altså de foreløbige reaktioner på vores tre testpersoner her, men vi vender naturligvis tilbage til dem senere i udsendelsen. Er du lidt for nysgerrig og bliver nødt til at se, hvordan vores tre personer klarer de næste par minutter, ja, så gå ind på vores hjemmeside tv2.dk. Og Mogens Brøndum, nu har vi så fået et indtryk af, hvordan det her peberspray umiddelbart virker. Hvad betyder det her for jeres efterforskning, at gerningsmænd altså tyr til det her middel? Ja, der må vi jo sige, at det giver os ekstra udfordringer med hensyn til opklaring af de her sager. Fordi de ansatte, de får jo kun et kortvarigt glimt af gerningsmanden, som vi lige har fået en demonstration på her. Og derfor må vi jo så ty til alle de muligheder, vi så har. Og det er videoovervågning, det er afhøring af vidner, det kan være sporsikring med henblik på fremskaffelse af DNA. Og hvad kan I så reelt gøre ved det her? Nu hører vi jo også og kan se på tal og fakta, at det er en stigende tendens. Jamen, der må vi så sige herfra, altså vi vil jo fortsat med uformindsket styrke efterforske alle røverier med alle de efterforskningsmuligheder, som vi kan fremskaffe. Vi kan sige her, at vi havde sidste år 79 røverier, hvor kun ét var ved anvendelse af peberspray, men vi fik im og væk rejst 48 sigtelser, så det er en opklaringsprocent på over 60%, så man kan godt sige, at det er altså risikabelt at være røver. Men hvis du sådan skal kigge lidt ud i fremtiden, hvad forventer du dig så af de her overfald, hvor man bruger peberspray? Kommer vi til at se flere af den her type sager? Det kan bestemt ikke udelukkes, at der er nogle persongrupper, som virkelig finder frem til det her våben. Fordi man kan se, at de får i hvert fald for alvor sat de ansatte helt ud af spillet, når de bruger peberspray på den måde her. Og så siger jeg tak til Mogens Brøndum, og så kan jeg også sige, at vi har en livlig debat i gang på vores Facebook-side, Station 2 Facebook-side, altså om peberspray egentlig skal være lovligt i Danmark eller ej. Du griner bare. Lad være med det. Hvad var der? Hvad var det? Hvad var det? Og så skal vi tilbage til vores tre testpersoner syd for grænsen. Sådan her så det ud. Nej. Sådan her så det ud for cirka 10 minutter siden, da de fik sprøjtet peberspray i øjnene. Det så ikke rart ud, vil jeg sige. Dan Møller, han var en af dem, der prøvede det. Og Dan Møller, så lad os lige få forbindelse til dig nede fra grænseområdet dernede. Der er jo gået et par minutter, du har fået lov til lige at sunde dig lidt. Hvordan har du det lige nu så? Jeg
Altså, jeg har det der noget bedre, men altså, jeg vil da sige, at det er da noget af det værste, jeg nogensinde har oplevet det her. Så. Hvordan er det noget af det værste, du nogensinde har oplevet? Prøv at beskrive det lidt mere for os. Ja, beskrivelsen det er, at det brænder over alt. Du kan ikke se noget, og du har faktisk problemer med at trække vejret. Så det er, man bliver ramt hele vejen rundt. Du kan faktisk ikke enten bare vente på, at det aftager. Og er det så aftaget nu? Altså, nu er der så gået de her minutter her. Hvordan kan du mærke, at det ligesom ændrer sig, som tiden går? Jamen, det ændrer sig ved, at fra at svige konstant i øjnene, så er det sådan lidt i vigerne af øjnene, altså ude i øjenregionen i kanterne og sådan noget. Og derfra så falder det lidt mere. Lige nu sviger det sådan set kun i ansigtet, så jeg føler mig faktisk egentlig ret heldig lige nu. Hvordan er det så i resten af kroppen? Altså lige til at starte med, kan du næsten ikke sige noget, og du virkede i hvert fald i starten rimelig påvirket af det. Nu er det så gået noget tid. Hvordan med resten af kroppen og sådan, hvordan føles det? Jamen altså lige nu sitrer det sådan lidt i kroppen, fordi man har spændt det hele kroppen over den reaktion, som pebersprayen den har forvoldt på en. Men altså jeg vil sige sådan, når man får den, og lige på stedet, der du kan ikke gøre noget. Du kan bare ligge og afvente og håbe på, at det går over hurtigt. Men altså, det der sker, det er jo, at sådan nogle ting her bliver brugt under et røveri, for eksempel i et supermarked eller under et hjemrøveri derhjemme. Hvad kan man egentlig gøre, når man lige har fået det her i øjnene? Hvordan kan man overhovedet gøre noget sådan fysisk? Jeg kan ikke engang sige, om det hjælper at komme vand i, som jeg gjorde før. Det kan jeg ikke engang sige, om det gjorde. Altså, jeg tror måske at skylle øjnene fast, indtil det er overstået med en øjenskyld eller et eller andet, hvis man har det. Men ellers er der ikke rigtig noget, du kan gøre, enten at bare afvente. Kan man sige, at du nærmest var handlingslammet i øjeblikket, eller hvordan? Jeg kunne ikke foretage mig noget, så hvis der var nogen, der ville stikke af med min egen del, så havde de i hvert fald en rigtig god mulighed for det på det tidspunkt der. Og sådan lød det altså fra Dan Møller. Tak fordi du var med i forsøget her. Og det her, det var altså et forsøg, men den 23. december, der var det virkelighed under et røveriforsøg i Rema 1000 i Albertslund, der brugte gerningsmændene nemlig peberspray. To maskerede mænd stormede ind i butikken. Den ene truede med en kniv, imens den anden brugte peberspray. Med svin i øjne og næsten intet syn, fik den ansatte fat i noget og kastede efter mændene og løb så efter dem. Han holdt dem tilbage, men blev skubbet ned på gulvet, stukket to gange i ryggen med en kniv. Jeg blev selvfølgelig chokeret. Tænkte, hold da op, der er sgu en, der har holdt hånden over mig. Fordi en centimeter mere, jamen, så er jeg ikke stået her. Ja, husk, du kan ringe ind på 65 21 14 48, hvis du kan genkende eller kan genkende gerningsmændene her på billederne. Begge de beskrives som værende omkring 175 cm høje og mellem 20 og 25 år. Den ene var iført mørke cowboybukser, en sort hættetrøje og var fuldt maskeret. Den anden havde hvide bukser på og en sort hættetrøje med noget skrift på maven og så et ternet tørklæde for munden.